really cool rap. Gotta stop the world standing still. Yo, goodbye. Bringing that line. We rap on the top, tip, cap, or sack. Hej, jeg hedder Vidita, og jeg er 18 år gammel. Hej, jeg hedder Karoline, og jeg er 26 år gammel. Lige nu der står vi her ude til et battle-event, som er organiseret af Clash. Og vi glæder os helt meget, fordi det er spændende. Ja, det er mega fedt at være herude, fordi vi er herude i et miljø, som passer helt vildt godt til hiphop-kulturen. Altså selve opgivelserne, der er her. Altså det er jo på asfalt, det er så meget, meget lokalt herude, med alle folk, der bor herude. Det er vildt godt organiseret. Så på den måde, der kan man sige, at det er meget, det passer rigtig godt til hiphopens ånd. Viben er rigtig god herude. Det er virkelig fedt sted, de har valgt. Det er lidt mere frit i stedet for indendørs. Det får dig bare til at føle dig mere fri på en freestyle-agtig måde. På den måde mener jeg, at det ikke er relax. Altså, det bliver mere sådan frit, fordi det passer til omgivelserne i miljøet i forhold til, at hiphoppen også er opstået meget socialt set. Vi er med til at dele en kultur med nogen, som måske ikke kender til det. Og så kan vi måske inspirere dem til os. Folk, der måske ikke vidste, at der var den her mulighed for at danse og sammen med andre og høre og jamme. Et sted, som måske ikke har så mange frivillige, der bringer kultur. Men så at se nogen så til sin egen alder, der bare kommer for at have det sjovt, og fordi det er sjovt. Så er det måske mere åbent for dem at join in, når vi allerede er her, i stedet for at de skal komme til os. Så kommer vi ligesom til the neighborhood. Og det gør det bare meget lettere for alle parter. Jeg hedder Kieran. Mit battlenavn er Loki. Jeg kan godt lide at danse på grund af kulturen og musikken. Den glæde folk får at danse. Jeg kan godt lide at battlen er taget udendørs. Man føler sig lidt mere i live. Folk kommer glade. Og hele den vibe, der er en unity mellem alle hiphop dansere. Og det kan jeg godt lide. Hej, mit navn er Joachim Cavillo. Jeg er kommet her til battlen i dag for at få en masse inspiration. Jeg har selv signet op. Det er super nice event. Foregår en hel masse nice ting. Jeg synes det er super fedt, at der bliver bragt flere elementer ind over, end det bare dans, og det bare lige er inde i en træningslokale, eller hvad det foregår. Jeg synes det er nice, vi hedder i Gærsager-parken, hvor der ligesom, hvad skal man sige, ringer det tilbage, hvor det hele startede. Det er nice, der foregår en masse graffiti, der kommer god DJ, nice vibes. Jeg synes, det er super fedt, at ja, det bliver rykket lidt ud af byen, for at der ligesom bliver noget mere interaction med andre communities, end dem, der plejer at være her, der er åben for, alle kan komme til, og det ikke er sådan ligesom en lille lukket inderkreds, der kommer de samme mennesker hver gang. Men altså, se en masse nye hoveder, en masse nye folk, der får lov til at komme ind på scenen.
nye andre hoster, man vil vant til, anderledes DJ. Bare det hele bliver spiced lidt op, jeg synes det er super vigtigt, der også foregår graffiti i baggrunden, der bliver bragt flere hiphops elementer ind over, end at det bare, nu kommer vi for at danse, og så går vi hjem igen. Jeg synes det er nice, at, skal man sige, at alle får lov til at være en del af det, at det ikke er det originale køn. Originale koncept med tre dommer og så videre, at det ligesom også er deltagerne, der får lov til at give deres stemmer videre, så der kommer noget mere diversitet til ballet. Jeg synes, diversitet er noget, vi mangler lidt i kulturen i Danmark. Jeg synes, det er super fedt, at Clash gør noget for at bringe flere elementer på banen, og flere mennesker, flere holdninger, flere stemmer, der bliver hørt. Det synes jeg er noget af det vigtigste af det, der sker i dag.